Jeg vil gerne bevise sinus, cosinus og tangens i en retvinklet trekant. Sinus til en vinkel, det er den modstående side divideret med hypotenusen. Cosinus til en vinkel er lige med den hosliggende divideret med hypotenusen, og tangens er den modstående divideret med den hosliggende. Her har jeg så tegnet en cirkel. Så vil jeg så lige putte vores y-akse på, og jeg vil putte vores x-akse på. Ja, så tegner jeg så en vinkel. Den her trekant, hvis vi går ned her, den er retvinklet, som man kan se. Også når vi går ned her, så finder vi så også cosinus til den her trekant. Hvis vi så vælger at gå ind her, så finder vi sinus. Hvis vi så skal finde tangens, så vælger vi altså at gå herud og tegne en tangent, og der hvor den så rammer min linje her, hvor vi har vinklen, så går vi ind, og her kan vi så aflæse tangens. Hvis vi så tegner en anden vilkårlig trekant her, det er den vi skal bruge til at forstørre. De er altså alle tre retvinklede. Så skal vi så lige tegne vores tre trekanter, som vi har inde i min enhedscirkel. Det er sådan nogenlunde. Så skal vi så have nogle enheder på. Og alt eftersom, at i en enhedscirkel, der er den største enhed altså 1, hvilket vil sige, at radius er 1, så at uanset hvor vi går ud inden fra centrum af, ud mod stregen her, ud mod cirklens ende, så er den på 1. Så vi kan sige, at den her er 1, samtidig har vi også cosinus her, og vi har sinus her. Så vi kender altså alle i den her. Den her, den er også 1, kan vi se, og vi har tangens. Den her er ukendt. Her har vi så den store, som så er det, vi kender, hypotenusen, og den modstående, og den hosliggende. Og nu skal jeg så bevise dem. Vi starter med cosinus. Så hvis vi skal starte med at finde en forstørrende, så siger vi altså, at vi dividerer hypotenusen med 1. Det gør vi altså med den her en. Og det her, det giver lige med hyp. Nu skal vi så finde det, så vi sætter det ind og siger, at den hosliggende, altså denne her, divideret med, lige med hypotenusen, gange med cosinus til vinklen. Nu skal vi så have isoleret den her, derfor skal vi have hyp herover. Det gør vi altså ved at dividere på begge sider, hvilket gør, at hyp kommer herover. Så står der, vi kan i hvert fald skrive cosinus til v her, og herover vil der så stå h divideret med hyp. Så har vi så bevist cosinus. Hvis vi så tager sinus, den er egentlig rigtig nem nu, hvor vi allerede kender forstørrelsesfaktoren. Så der siger vi egentlig bare, at den modstående er lige med hypotenusen gange med sinus til vinklen. Så skal vi så igen have isoleret sinus, så vi tager bare hyp over igen. Så kommer der til at stå mod divideret med hyp er lige med sinus til vinklen. Nu skal vi så have tangens, så vi skal igen finde en forstørrelsesfaktor. Vi siger f er lige med den hosliggende divideret med 1. Altså den hosliggende divideret med 1. Det giver lige med hos igen. Så skal vi så bevise tangens. Det gør vi ved at sige, at den modstående er lige med hos gange tangens til vinklen. Nu skal vi igen bare have isoleret her, så vi flytter den her over, og der kommer til at stå mod divideret med hos er lige med tangens til vinklen. Så har vi fået isoleret dem alle tre, og vi har fået bevist
Cosinus til en vinkel, sinus til en vinkel og tangens til en vinkel i en retvinklet trekant.